Skal vi ikke snart til at gå i seng? Jo, det skal vi. Men du skal da have bedre nys. Det har været en god dag i dag. Skal vi ikke gå i seng? Jo, det tøssede da bedre mor. Og vi har også fået så meget godt fø i dag. Godnat. Godnat, bedre mor. Jeg har sovet så godt. Jeg har også sovet så godt. Får du med over at klatre? Ja, det vil jeg da. Det er du godt nok god til. Så er vi færdige.